til en anden. I denne weekend bliver et af landsdelens største stævner i indendørs fodbold holdt i Mariager. Drenge- og pigehold fra 6 til 17 år deltager fra hele landet. Disse drenge fra Mariager IK kæmpede bravt mod Hadsund Boldklub. På bare 4 år har turneringen udviklet sig fra at have omkring 50 hold til denne gang at have 108 tilmeldte hold. Så vi vil gerne have et stævne, hvor der er plads til alle, og vi vil også gerne have et stævne, hvor at man føler, at man har noget at komme efter, lige meget om man spiller A-niveau eller om man spiller C-niveau. Turneringerne startede lørdag med de yngste årgange og slutter søndag med de ældste. Hvordan gik kampen? Godt. Hvad var det, der gik godt? Vi scorede et mål. Og vi spillede meget sammen. Hvad gjorde I for at vinde derinde? Spillede godt sammen og hjælpe hinanden. Hvad kan I tage med fra kampen til næste kamp? Det hele. Drengene fra Mariager IK på 8 og 9 år vandt turneringen i deres årgang.